Hej sammen og hjertelig velkommen til. I dag der sidder vi inde på Darkstar.pp, og vi skal spille med OP Factions. Jamen, det er en hardcore server, og der skal jeg ting og sager. Jeg kan lige så godt bare skrive home, faction, og så kan jeg vise jer, hvad der er sket. Ja, vi starter altid episoden ud med at vise, hvad der skete med vores faction. Juhu, TNT og... Ach man, altså helt seriøst. Hvad skal man gøre? Hvad er den ultimative faction? Altså, come on. Jeg ved snart ikke, hvad man skal gøre for at undgå at blive raided. Jeg ved ikke, om man skal lave en faction, og så lade være med at claim den. For så kan folk ikke finde den på F-map, og så bygge den hemmelig ned under jorden. Og så bare håbe på, at folk ikke finder den. I don't know. Men prøv at se her. Vores faction, den er blevet rimelig flækket. Og ja, yeah, det er lidt uheldigt. Men lad os lige op til spawn. For nu tænker jeg, at det er sådan, factions, der skal man raid med. Hvordan raider man? Det er der nogen, der har spurgt mig om, hvordan man sådan kan raid en faction. Der var lige ved at tage en ting der. Men lige når vi gør det, så tager jeg lige på de videos random subscriber, og det er Elias Søndermølle. Tusind tak, fordi du valgte at subscribe, og hvis I vil have videos random subscriber, så skal I bare lige hoppe ned og trykke subscribe og trykke på klokken. Men, nogle af jer tænker, hvordan raider man? Og nu skal jeg vise jer, hvordan man kan bygge en TNT-kanon. Og jeg tænkte mig bare at prøve random TP. Lad os se, ultra TP, bum. Der er en faction derovre, nå. Men altså, vi kan godt bygge en faction her, hvis vi lige skriver e-chest. Se, vi skal lige have... Vi skal bruge den til en T. Det er sådan kilden til, hvad man skal bruge. Så skal vi... har vi ikke også noget obsidian? Nej, har vi ikke noget obsidian? Come on. Kan vi tage noget kit? Okay, jeg kan tage kit. Fight. Så, sådan der. Kit fighter, så fik vi noget obsidian der. Hvad kan vi tage? Jeg kan ikke huske, hvad de der kits, det hedder. Vi kan tage kit. YouTuber, kan vi ikke det? Sådan er det, fik vi der. Og der ligger lidt... okay, e-chest. Vi skal lige hurtigt smide det der af vores e-chest, mand. Vi har lige lovlig meget loot her. E-chest, den er fyldt op, den ene der. Lad os se, en normal e-chest der. Okay. E-chest. Hvad med den her? Skraldespand. Lad os bare lige smide det her YouTube gear ind. Og potions, det skal vi heller ikke lige bruge. Sådan der. Okay, det er okay. Vi siger, om vi har en faction her. Vi skal have noget redstone. Jeg skal lige prøve at gå til... Skal vi set home, test it. Okay, man kan maxe 4 hjem. Nå, hvad er vi går lige til spawn. Skal vi se... vi skal warp. Vi skal lige til warp shop. Vi skal lige hurtigt købe noget redstone. For nu skal jeg vise jer, hvordan sådan en her... TNT-kanon virker. Og til jer, der ved det, så er jo good to go. Men jeg skal lige vise jer det, fordi den er rimelig smart, hvordan sådan en kanon er. For man kan lave sådan en kanon, hvor man kan skyde bygninger med. Vi skal se, kan vi ikke lige finde noget TNT herovre? Nej, ikke TNT, redstone. Så der er emerald, enchant. Se, hvad det her leder, ender pearl. Det er jo kun sælge det her. Ej, så skal vi sælge. Nå, så lad os lige gå til, kan vi skrive slash back? Okay, det kan vi godt. Altså, jeg har med, at han kan lige få noget, han kan få sådan en blazebolt der. Whoopsie. Okay. Vi skal ned under jorden. Lad os lige se her. Havde vi ikke nogen fakler inden? Easiest her. Der. Okay, nice. Lad os se. Lad os lige grave os ned her. Vi skal lige hurtigt ned og hente noget redstone. Lad os lige grave os ned her. Sådan her. Så skal vi ved, skal vi ikke, hvor langt ned? Okay, jeg kan lige vise koordinaterne på det her sted her. Det går nok. Det er jo ikke her, hvor jeg har min faction, og min faction er rated nu. Så nu er jeg factionløs, og jeg er... jeg mangler en faction igen. Eller en base af faction. Så graver man lige ned til redstone. Nemt. Sådan der. Okay, vi har redstone på os nu. Så skal vi bare lige op igen. Det skal ikke, ja, den hurtigste måde, det ser jeg bare blokke os op. Jeg ser, der er lang vej nu. Vi skal bare lige op og se. Hold nu op, vi skal helt op. Vent, jeg har et trick. Kan vi gøre det her? Så. Nej, det virkede ikke. Jeg troede lige, at kunne være ninja til at ramme op. Men nej, nix. Ikke i dag. Okay, vi skal bare op.
Det tager lang tid det her. Det er altså et dybt hul vi har gravet. Okay, vi er op nu. Der kommer sand der. Så, ej, skal vi se. Sådan der diamond block badass. Okay, se her. Det er jo OP Faction, så vi har masser af ting. Nå, lad os se her. Vi skal have en kanon her. Lad os se, vi bygger vores kanon. Har vi nogle blocks, som ikke er sådan noget vildt noget her. Lad os se. Der er det mest gode ting vi har. Og vi har en masse skulls og så videre. E-chest, hvem er her? Ej, vi tager bare lige ned. Og vi har den her haste på der. Nå, lad os se her. Hvis vi siger, at der er en faction hernede. Vi går lige over til jorden herover. Hvis vi siger... Okay, vi siger, at der er nogen, der har en faction lige her. Lige her. Der siger vi, at det her det er taget af deres faction her. Og de bor hernede under. Og så kan vi bare lige hurtigt se. Så siger vi, at de her diamond blocks her, det er jord, og det er sådan dækket til. Og vi ved, at der er en faction dernede. Så skal vi have det, der smadrer det der. Så skal lige hurtigt, vi bygger lige hurtigt en TNT-kanon. Vi bygger den bare herover. Jeg skal bygge en TNT-kanon herover, og så prøver at se, om vi kan snipe det der sted der. Nu har jeg så dårligt placeret en obsidian. Nå, det ved jeg ikke. Nå, vi bygger os ud her. Så skal vi lige have en sådan platform her, hvor vi kan have vores kanon på. Sådan der. Og så skal vi også have noget vand. Okay, den skal være lidt længere, den her. Jeg tror to længere. Er det ikke nok? Fordi det skal være, jeg ved ikke, det er 8 blocks lang eller et eller andet. Sådan her. Det skal nok være lidt længere. Så skal sådan, man kan sætte vand, og så skal det flyde hele vejen. Okay, vand det flyder længere. Meget længere. Okay, lad os lige få bygget os længere ud her. Sådan der. Okay, der stopper vand med at flyde. Sådan der, og så skal vi lige have sådan der. Okay, nu håber jeg ikke, at jeg bygger noget fail. Okay, vi skal faktisk bruge noget træ. Nå, lad os se her. Vi skal have noget træ. Okay, så lige hurtigt bruge det der vand der. Whoop, nemlig G, sådan der. Lad os lige komme op her. Vi skal bruge noget træ, fordi vi skal nemlig lave sådan nogle håndtag der. Og så skal vi også have sådan slap. Altså, vi skal lige bruge tre af dem her. Tre, okay, se her. Så har vi der tre her, og så kan vi lave en crafting table. Så har vi også crafting table der. Okay, det vi gør, vi laver nogle håndtag. Okay, det bliver så til redstone fucker, fordi vi ikke har noget cobblestone. Jeg vil faktisk rigtig gerne have... Se, nu hopper vi lige ned her. Vi miner lige hurtigt lidt cobblestone der. Bum bum. Og så bruger vi bare lige obsidian. Så jeg kommer op. Lad os se, vi smider der sandstone væk. Okay. Lad os se her. Der fighter gear, det behøver vi ikke. Lad os se her. Vi skal have nogle sådan der. Eller er det sådan her? Okay, det er sådan der. Sten, det er på hovedet. Okay, vi skal lige over have vores vand herover. Sådan der. Spiser vi hende meget. Okay, nu må det altså snart godt til at blive dag, for det er rimelig mørkt. Vi kan næsten ikke se noget. Nå, lad os lige blokke op. Sådan der. Vi skal lige helt op på toppen her. Sådan der. Lækkert. Okay, så har vi her. Vi skal have vand her. Bum. Og så har vi... Ej. Jeg fik ikke craftet de der slabs der. Oh my god. Okay, vi sætter bare lidt vand her. Så kan vi lige hurtigt svømme op med det. Lad os se, vi tager lidt den her crafting table med os. Sådan der. Fik vi den med os? Okay, det gør vi. Lad os lige hoppe op igen. Hur. Så skal vi lige op på toppen her. Hvis så lige herude for enden her, der skal vi have sådan en sådan halvblok der. Sådan en slab eller hvad den hedder. Lad os se her, vi sætter lige vores crafting table der. Så skal vi have sådan en her. Whoopsie. Okay, se. Kan vi ikke lige samle vand op? Sådan der. Okay. Så sætter vi vand der. Vand, det flyder helt herud. Og det stopper der. Så sætter vi en der. Og så skal vi så have TNT der. Og så ding, ding, ding. Så har vi TNT her. Så først aktiverer vi det der TNT der. Se, vi sætter lige sådan der. Og så gør vi sådan her. Så skal vi have redstone nu. Så skal vi lægge redstone hen her. Og så har vi... se, vi sætter vores der. For så har vi vores håndtag. Så her. Jeg smadrer lige hurtigt alt det der TNT der. Hvis når vi trykker på det her håndtag her, bum, så bliver alt det her TNT her aktiveret. Og så skal vi bagefter, så skal vi også lige have sådan her. Fordi så har vi et, så kan vi aktivere TNT'en heroppe. Åh oh, nej, det er løgn. Ups. Jeg glemte lige, at den ikke var slukket den her. Jeg skal lige have det sådan der. Okay, det der, det burde være fint. Og så skal vi lige have det håndtag der. Først så tænder vi dem der, og så bagefter tænder vi andet. Så lad os prøve se her. Lad os lige sætte nogle fakler. Sådan der.
Okay, vi skal prøve at snipe det her diamant ned. Jeg ved ikke, om det er nok det her. Men jeg ser, først så tænder vi det her. Så venter jeg lidt med at tænde den her TNT. Og så bum, skyder vi den her sted. Åh nej, nu faldt vi over. Se, okay, den ramte helt dernede. Okay, der skyder vi over, vi ramte lige. Så skal vi bruge nok en TNT mindre. Jeg skal se her. Se, vi skal lige hurtigt bygge os op her. Sådan der, okay. Altså, så skal vi lige slukke de der igen. Okay, jeg håber ikke, I kan høre det udenfor, men lige nu er der rigtig mange biler, eller der er et eller andet, der sker eller andet der udenfor. Jeg ved sgu ikke lige, hvad det er. Jeg ser, hvad hvis vi bruger to? Og så vi tænder det der. Og så tænder vi det der. Og den landede lige på diamondsene. Bum. Okay, så nu siger vi, at vi har smadret det første lag af jorden, så skal vi smadre obsidian. Okay, nu har jeg gjort det et par gange, det her med TNT'erne her, og nu burde der ikke, eller nu burde det der, ved jeg ikke, obsidian ikke have så meget liv igen. Lad os prøve at se her. Vi sætter to der, og så tænder vi den her op. Så skal vi blokke med sværd, så vi ikke bliver slået over. What? Hvad blev der de der to TNT'er der? What? Hvad skete der der? GG. Nå, vi har en slap der. Okay, what? Okay, jeg ved sgu ikke lige, hvad skete. Jeg ved ikke, om der er en serverlag, eller jeg lige... Jeg har ellers ikke pælt ned ved den her kanon her. Den virker ellers fint. Oh nej. Nej, nu springer den her. GG, man. Den her, det håndtag, det skal altså være slået fra. Ej. Okay, vi mangler redstone nu. Oh no. Se der, så skal vi lige hurtigt. Så bliver vi nødt til at rykke den her lidt. Så skal vi sætte den her, den skal vi lige have derhen. Og den her, den kommer derop. Okay. Jeg ser, og så sætter vi den her igen, og så der. Og så der. Og så tænder vi dem her hernede, og så tænder vi den her op. Bum. Og se her, så lader den dernede. Okay, det er stadigvæk ikke helt smadret. Jeg ved ikke, om det er 5 TNT eller sådan noget. Det står i spawn, jeg kan ikke lige huske det. Jeg ser, bum, sender der. Og så start to go. What? Hvordan ramte den derude? Det er ellers kun 2 TNT, jeg bruger. Det er ikke, det er lidt upræcist. Men sådan det. Så I tænder den der. Starter den der. Og så... Vi sprang det ned. Okay, det burde altså ikke have så meget liv. Skal vi gå til spawn? Lige prøve at tjekke til spawn. Se, slash spawn. Bum bum. Se, vi kan lige hurtigt. Kan vi lige nå at placere? Ja. Okay, vi kunne lige nå at placere to til der. Lad os lige prøve at se. Vi står herhenne, hvor man hopper ud i PvP. Obsidian derovre. Lad os se. Vi skal lige helt tæt på for at kunne se, hvad der står. Der står efter 5 TNT hits. Okay, så burde det altså næsten ikke have noget liv tilbage. Vi kan ikke bruge slash back. Hvad står der? Chat. 9 minutter og 22 sekunder. Åh, det er løgn. No way. Det skulle kun lige have sådan en eller sådan noget, mand. Ej, nå. Men jeg tror, jeg har forstået ideen med, at man laver sådan en TNT-kanon. I skal bare bruge nogle håndtag. Så skal I bruge sådan nogle her. Sådan nogle slabs her. I kan også bruge cobblestone eller stonebrick eller et eller andet. Eller noget andet træ som slabs. Det virker fint. Og ja, der kan man sikkert også bruge nogle andre blocks. Men jeg ved ikke, I har forstået det. Og så vandet, og så skal den være der langs, så vandet, det kan nå at flyde hele vejen ud. Men jeg vil i hvert fald sige tusind tak, fordi I har set med på den her video. Smid like, og så håber, at I har lært noget om TNT-kanoner. Og hvis I kunne det hele i forvejen, så er I bare for seje, mand. Så er det cool. Men jeg håber, I har en god sommerferie alle sammen. Vi ses. Hej hej.